Jeg hedder Yvonne Vassini, og sammen med min mand Asger Lorentzen, så har vi startet Den Gyldne Cirkel. Og vi var næsten lige startet, så fik vi en inspiration til, at vi skulle lave noget, der hed en verdenstjeneruddannelse. Og det skulle vi, fordi vi skulle vække lysarbejderne til, at de kunne huske, hvad er det, jeg har lovet, inden jeg kom til jorden. Hvad har jeg lovet at hjælpe jorden med, og hvad har jeg lovet at hjælpe menneskene med? Og det er så noget af det, som verdenstjeneruddannelsen går ud på. Vi er mange af os, vi har været i mysterieskoler. Lysverdenerne. Og lysarbejderne skal stå i sjælens lys og leve og virke ud fra det. Og lære også at kende de indre civilisationer og de indre verdener at kende. Og der skabe positive tanker på jorden. For faktisk er det meget at arbejde med lys. Arbejde med lys til lystjenester. Arbejde med lys helt ind i dine tanker. Arbejde med lys ind i dine følelser, som kan forvandle. Man kan forvandle med lys. Sådan så man får optimistiske tanker og følelser. Og så også at få vækket hjertecenteret. De hjerteblade, du har åbnet, de skal jo kunne arbejde fint. Og der kan være, at man har været ude for chok i tidligere liv, så man ligesom har lavet en beskyttelse eller lukket lidt. Og der er det så, når vi kommer ind i en vibration af kærlighed og lys, favnende, guddommelig kærlighed, så smelter den beskyttelse, og så begynder dit hjerte virkelig at kan arbejde med kærlighed og visdom. Så på verdenstjeneruddannelsen, der arbejder vi med rigtig mange ting, men overordnet er det, hvad har du lovet jorden, og hvordan lærer du at lave en lystjeneste. Og det lærer man faktisk ved, at vi deler folk op i grupper.
Så det er også meget med gruppearbejde, gruppemeditation, gruppehealinger, lystjenester i grupper, og at vi så også fordeler folk efter, hvordan de bor, at de så arbejder med, de arbejder hjemme i deres lokalområde og mødes en gang imellem, og der er forskellige opgaver, som de skal udføre i de grupper. Men det er meget noget med at træne og træne, at lave en lystjeneste. Og så har vi de lærere, der kommer på besøg, og besøger dem og hører, hvordan går det med jeres meditation, hvordan går det med at lede en lystjeneste, har I nogle problemer, og så lærer vi dem en ny lystjeneste. Først så lærer de dem en lystjeneste, så får de en ny, og så får de andre lystjenester. Og så ser vi jo gerne, at de følger ligesom de forskrifter, vi har, fordi der sker også noget med dem. De mennesker, der søger her ind i den gyldne cirkel, det er mennesker, som ikke hele tiden, man kan sige, mange af dem, de har jo lavet selvudvikling. Og på et tidspunkt, så føler de, ja, nu har jeg altså virkelig fået forvandlet så meget, men hvad kan jeg så bruge det til? Og så kommer de tit herop, og så er det, at vi faktisk kan føre dem fra før første indvielse videre ind i det område mellem første og anden indvielse. Og nogle de er kommet så langt, de faktisk er tæt på at tage anden indvielse. Og der er der jo nogle processer, man skal igennem. Og der kommer nogle redskaber. De får nogle redskaber til at komme videre med deres indvielse. Jeg siger ikke, at de kommer op og får en indvielse, for det er ikke det, vi siger. Men vi hjælper dem til at forstå, hvor er du i dit livsforløb, og hvordan kan du komme videre, og hele den store forståelse af sig selv. Hvor er jeg? Det er jo det, jeg har været igennem. Det er noget, der er naturligt på udviklingsvejen. Så det er rigtigt, og så kan man ligesom bedre acceptere sit liv. Man kan bedre acceptere den modgang, man har været igennem. Mange har været i krise på en eller anden måde, før de søger herop. Fordi krise og modstand, det er også med til at udvikle hjertet. Det er med til at udvikle hjertekærligheden. Og når man så får forståelsen ind over, så er det meget nemmere. Det man så kan få på verdensstjerneruddannelse, det er for dybere kontakt med dit hjemmeunivers. Hvor kom du fra, før du kom til jorden? Man får uddybet en indre fred, og man får mere glæde og kærlighed ind i sig. Man udstråler også mere glæde og kærlighed. Man får mere lys i øjnene. Man lærer at udstrømme hjertets healende lys. Man lærer nogle healinger, så man kan hjælpe mennesker. Og man lærer at hjælpe medmennesker fra hjertet. Man lærer at løfte civilisationen. Og altså man lærer den der nedfælde udstrømningen fra universets hjerte. Og så bliver du også, så laver du starter med at lave en guddommelig aftale med det guddommelige, med Gud. Eller livet. Og det skriver du ned. Der mediteres på jordens 3 store mysterietempler som indvielsestempler. Og de gennemgås som eksempler på mysterieskoler. Og så igen guddommeligt samarbejde, som jeg snakker om, men også at man lærer altså meget om indvielsesvejens grader og træninger, samarbejde med engleriget og den indre ashram. Hvad for en ashram er du?
kommer ind på ensomhedens vej. Altså når man går den åndelige vej, så er der også et tidspunkt i dit liv, eller i nogle andre liv, hvor du kommer ind i ensomhed. Og hvad gør ensomheden ved dig? Hvad gavn kan det være i ensomheden? Eller hvorfor går vi ind i ensomhed? Hvorfor føler vi os, mens vi sidder sammen med mange mennesker, hvorfor kan vi så føle os ensomme? Du kommer ind i en forvandling, og særlige hjertetraumer får du lært noget om. Du lærer om englemennesker og stjernemenneskers psykologi, og så ellers dagliglivets overgivelse til lyset, til kærligheden. Du går ind i en åndelig transformation og udvikling, og altså lærer om chakrasystemet og det åndelige udvikling. Du lærer om åndelig nærvær, og så lærer du om anvendelse af musik. Vi er eksperter her i musik. Hvad for en vibration er der i hvad for noget musik? Der er hjerteåbne musik, der er forvandlende musik, der er helligåndsmusik, som er livgivende, der er beroligende musik, der er en musik, som ligesom giver vilje til livet, giver en indre styrke, en indre ryggrad. Og alt det lærer du her, fordi du vil høre rigtig meget musik på vores uddannelser. Vi bruger musik, det er vores redskab. Så har vi også indimellem nogle åbne, kan man sige, emner, hvor man kan stille spørgsmål om, hvad foregår der i verden, eller spørgsmål om din egen udvikling. Eller noget som nogle åndsvidenskabelige emner, som du vil have uddybet, og så sidder vi nogle lærere, som er parat til at svare på det. Og så hver søndag, det er så ligesom uddannelsens højdepunkt, der laver vi altså den der en flot lystjeneste for jorden. Og alle er med til at være og gøre den. Så kan du godt sige, det lyder altså så flot, og det er også et fint ord at være verdenstjeneruddannelse. Er det nu noget for mig? Er det for fint? Og er det for højt travne? Og så videre. Og der kan man sige, at det som der ses på, det er dit motiv. Hvis dit motiv er, at jeg vil gerne udvikles for at kunne hjælpe verden, så går din udvikling faktisk hurtigere, end hvis dit motiv er, at jeg vil udvikles for at bare få fred og ro. For fred og ro, det kan også være stillstand. Og så er det så heldigt, at vi optager hver eneste weekend. Det optager vi på er det MP3, tror jeg det hedder. Og det vil sige, hvis der er en weekend, du ikke kan komme, så kan du høre den alligevel, så får du den tilsendt. Eller, der er masser af foredrag, der er masser af øvelser, der er masser af meditationer, og stadigvæk, så kan jeg høre nogle af dem. Jeg har fået installeret i min bil, jeg kan sætte et MP3 i, når jeg så kører lange strækninger, og så kan jeg sidde og høre foredrag, for eksempel af Asger, eller et foredrag, der handler om det. Og tit, så kan man høre, det er jo ligesom, det hørte jeg ikke dengang jeg sad, fordi der var måske lige en, der kom ind ad døren, så blev min opmærksomhed hen på det. Og så, når man så hører det, eller man kan stå og stryge, eller man kan gå og lave noget husarbejde eller noget andet, så kan man sidde og høre gå og høre de foredrag, og så kan man pludselig høre noget nyt i det. Så du får altså også udleveret 20 timers DVD, 10 timers CD'er, og så vil vi også gerne have, at du læser 3-5 bøger. Og så noget udleveret materiale arbejde med det. Så det er et vældigt studie, men det er ikke sådan, at du bliver afhørt. Det er ikke sådan, at du er voksen, så du må selv bestemme, hvor meget du vil have ud af den uddannelse. Og hvis du føler, at du har et meget travlt liv, så får du alle materialerne og bøgerne osv. At du får ikke bøgerne, du skal købe dem, men til en god pris. Så kan du så, når du har lidt ferie, så kan du begynde at læse noget af det op. Så det er ikke sådan, at du skal stå skoleret herovre, men det er en anbefaling. Vi anbefaler selvfølgelig også, at du deltager i lystjenesterne hver søndag her. Og hvis du bor længere væk, så kan du gå ind, og så kan du høre det på webradioen og være med til det. Det er meget vigtigt, at vi er mange, der skaber den lysstrøm til jorden. Og du kan jo se, at der er masser af modkræfter, som vil gøre det modsamme, som vil destruere og ødelægge og skabe mørke på jorden. Så det er virkelig vigtigt, at vi vågner op og laver det lysarbejde. Og den gyldne cirkel, symbolet er, at vi sidder i en cirkel, og vi kalder gylden lys ned. Det kan selvfølgelig også være andre farver, men altså gylden lys ned til jorden. Og så er der cirkler. Det hedder faktisk den gyldne cirkel af gyldne cirkler. Og vores mål er engang,
at der er flere og flere, der laver de lystjenester for jorden, sådan så jorden bliver helt oplyst. Kurset foregår over et år, og der er cirka 2 og 3 måneder imellem hver gang vi mødes i en weekend, og der er altså 4 mødegange. Men indimellem, der mødes du med din gruppe. Om søndagen er der så lagt en lystjeneste ind, som det er vældig godt, at du lærer at være med til den. Plus, at dine legemer bliver opgraderet. Dine legemer, du bliver løftet i vibration. Og det bliver faktisk sådan til sidst, så kan du næsten ikke, ligesom Garfield siger, få din mentors depression. For du kan faktisk ikke blive så tung mere. Og hvis du bliver ked af det osv., så bliver du hurtigere løftet op igen og ud af din tunghed. Og det er på grund af de meditationer, som du skal gøre her. Og det er nogle meditationer, der hjælper dig til, at du virkelig begynder at få det rigtig, rigtig godt. Der sker faktisk også noget med folks farver. Det har vi tit lagt mærke til, at de kan komme i nogle bestemte farver, når de møder. Og hvis man så tog et billede af dem, når de kommer den første dag, og så den sidste dag, så er der sket noget med deres farver. Fordi de også bliver bevidste om, hvad har farver? Hvad gør farver for mig? Hvad gør den for min aura? Så det er meget sjovt. Prisen er rørende billig i forhold til alt det materiale, du får, og alt det, der bliver hældt på dig. Men det har vi gjort, fordi vi er idealister. Vi vil gerne have, at der er så mange som muligt, der kommer igennem får den her udvikling. Vi vil gerne hjælpe mennesker med deres udvikling, og vi vil gerne hjælpe jorden, at der bliver uddannet nogle lysarbejdere. Ja, så vil jeg sige velkommen. Når din sjæl føler, at du skal komme på den uddannelse, så velkommen, vil jeg sige til dig.